Martha, er du snart færdig med den der næste film til Danmarks Frie Fjernsyn? Nej. Hvorfor ikke? Edith, vi kan ikke rigtig høre noget. Kan du ikke lige skrue lidt ned? Tak. Det kan vel ikke være så svært? Nej, det er det vel ikke. Er det ikke bare lige at trykke på nogle knapper? Ikke når der er i gang med at være skudsikker. Mellem gamle dame og død. Er det fordi, du synes, du mangler måske lidt arbejdsro? Jo, det kunne godt være. Er det, der kunne være problemer nogle gange? Er det? Ja, det kunne det godt være. Men vi er jo alle sammen meget glade for din store indsats, for vi andre kan slet ikke finde ud af at redigere. Nej, I har skuespillerevnerne i. I må bare være skuespillere. Kan du fortælle lidt om den næste, der snart kommer? Ja. Når du har slået din søster ihjel. Så snart, jeg har lige fået døden til at dræbe. Ja, det er om en heks, og så er det jo familiedrama, måske inspireret af herhjemme, det kan vi ikke vide. Men når ens mindre søskende løber rundt, der er sindssygt, det kunne jo godt være det. Men ja, det er i hvert fald en heks, og det er i gamle dage, og den er filmet i Savnlandet Lejre, så det, hvor vi bare er nede og bo endnu. Så der er magi, og der er familiedrama, og der er en heks med. Og den er meget uhyggelig. Den er meget uhyggelig, rigtig hyggelig musik, der er i gang med at komme på. Meget uhyggelig, som kan lide uhyggelige ting, så er den virkelig, ja, virkelig fantastisk. Ja, det er den. Lige til, hvor det godt, der mangler lidt spænding. Men er der noget med, at du har lavet meget af den, så den kommer snart? Ja, jeg er kun i gang med at redigere lyden, så man faktisk kan høre, hvad folk siger, men samtidig høre musikken. Så den er snart færdig. Det er jo bare så spændende. Jeg er sikker på, at alle seerne derude simpelthen ikke kan vente på at... Og se den næste film fra Skovserne. Ja, ja, ja. Så må vi prøve at bede folk om at slukke musikken, og om ja, at måske det er den gamle dame, slå hinanden ihjel et andet sted. Ja, ja. Hej døden. Ja. Hej lille gamle dame. Jamen tak for her, nu vil vi ikke forstyrre mere. Hej Martha. Hej døden.